Tak, Poul Erik. Fordi du og Godhavnsdrengene har været med til at sætte en tyk streg under, at myndighederne bliver nødt til at være deres ansvar voksen og tage hånd om de børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Et stort tillykke med menneskerettighedsprisen. Det er skide nemt at holde tale, når man står hjemme foran spejlet. Det er temmelig vildt, det her. Det er vildt. Det er slet ikke til at beskrive. I al den tid, vi har kæmpet, har vi fundet ud af, at det foregår sgu stadigvæk på de forskellige institutioner og anbringelsessteder, at man anbringer børn uden at holde øje med, hvad der sker med dem. Så vores fortsatte kamp, og med den her mælkerettighedspris i ryggen, der kæmper vi endnu hårdere for børns rettigheder.